Hvad så, Pule? Rune Rask er for syg! Det bliver en tradition. Vi er klar til at få dunget vores ører. Rune Rask! Alle mine veninder er så nice. Diamanter op ad armen, det er så ice. Nu skal det være fucking dakkefest! Det har været fuldstændig sindssygt for mig, det her. Det er første gang, jeg tager på turné alene i 25 år. Så tusind tak, hvor I bare fantastiske at komme alle sammen. Jeg elsker jer virkelig alle sammen. Det bliver aldrig normalt for mig. Altså, jeg er i band med Andreas og Emil, og vi er venner, og vi har et band sammen. Så det vil altid være mystisk, men jeg har også brug for at gøre det her. Jeg føler, at jeg har åbnet for en eller anden sluse, og så flyver det bare ud gennem armene.